her i Vinding, syd for Vejle, udenbart syd for Vinding Kirke. Vi har et større bogkantområde fra ældre romersk jernalder. Bogkantområdet deler sig i tre borgsenheder, indhegnet med langhuse og mindre nybygninger. Vi har længere nedad, og vi skal grave senere, et område med enkeltgårde fra før romersk jernalder, altså perioden før det her, hvor man så sidder til, at man flytter op og samler sig i en landsbyagtig struktur her på toppen. I området mod syd, i dagtænkningen med vandløb, er der Trangberg Mose, hvor der i 1800-tallet blev fundet et offerfund med våben og vogne, der stammer omkring 200 efter Kristus, det vil sige perioden kort efter landsbyen her. Så nok de samme mennesker eller deres efterkommere, der har benyttet mosen og landsbyen her. Lige nu vil jeg finde sidste jord af på spil her, så vi har hele det her område afdækket. I bag os her ser vi et af husene i den nordligste gårdsenhed, et langhus, træskibet, som man så placerer sig her til første 150 år efter Kristus.